Goddag, jeg hedder Morten Philips og skal introducere FLIP-modellen for dig. FLIP-modellen er en didaktisk designmodel, som er udviklet i Metropols forskningsprojekt om FLIP Classroom. Den skal hjælpe lærerne i folkeskolen med at forstå og anvende vores præcise koncept for FLIP Classroom. Vores udgave af FLIP Classroom har fire faser. En fase for hvert bogstav i ordet FLIP. Derhjemme ser eleven en film og skal svare på nogle lærerspørgsmål. Det særlige ved vores udgave af FLIP Classroom er netop de her spørgsmål. I klassen igangsætter læreren undervisningen med udgangspunkt i svarene fra eleverne. Og den vigtigste fase er problemløsningsfasen, hvor de tre foregående faser har klædt eleven på til at arbejde selvstændigt med det faglige stof. Før og efter disse fire faser ligger naturligvis lærerens forberedelse og evaluering. Der er vigtige elementer i enhver undervisning. Jeg prøver nu at gå lidt mere i dybden med de enkelte faser. Filmene i FLIP Classroom er ofte af en formativ karakter, der har til hensigt at klæde eleverne fagligt på til at kunne deltage i problemløsningen. Men andre typer læringsvideoer kan også tages i betragtning. For eksempel motivationsvideoer, der har til hensigt til at skabe glæde om faget, eller videoer, der direkte er handleanvisende til f.eks. Forsøgsopstillinger i fysik-kemi. De forskellige formål kan også kombineres, men pas på, at videoerne ikke bliver for lange eller for tunge for jeres elever. Lærerspørgsmålene har til hensigt at bringe videoens indhold i spil med elevernes forståelse af faget og videoens indhold. Spørgsmålene er lærerens måde at eksplicitere over for eleverne, hvad han forventer, at de har lært af videoen. Men han kan også fordre tankevirksomhed, som kræver, at eleverne skal analysere og danne syntese, eller ligefrem skabe viden i form af f.eks. nye modeller eller lignende. Dette bringer os fra hjemmet og ind i klassen. Når læreren skal i gang sætte undervisningen, vil han tage udgangspunkt i svarene fra eleverne. Her vil han kunne samle vigtige pointer op, som eleverne har misset, eller differentiere eleverne i grupper på baggrund af svarene. Hvis læreren formår at sætte en klar og velfungerende ramme, så kommer den enkelte elev hurtigt i gang med det selvstændige arbejde, eller får helt specifik vejledning af læreren, der fokuserer sin energi der, hvor der er behov. I problemløsningsfasen indtager læreren en vejlederrolle, og eleverne arbejder ud fra den givne rammesætning, f.eks. arbejdsark eller hypotesedannelse og forsøgsopstilling. Hvis de øvrige faser har støttet godt op om aktiviteten, og læreren kan indtage sin vejlederrolle, så har eleverne gode muligheder for at arbejde koncentreret med faget. Det er oplagt, at læreren kommer med korte beskeder eller indlæg undervejs, og der bliver samlet op på det faglige indhold til slut. Det kan måske lyde simpelt at få det her koncept op at køre, men det er rigtig, rigtig vigtigt, at de her forskellige faser hænger godt sammen, og at videoen ikke bliver det, man fokuserer på, men videoen blot skal understøtte de øvrige faser. Altså helt specifikt det her problemarbejde, som eleverne skal arbejde med. Desuden er der det her tekniske element, som kan komplicere tingene yderligere. Så vær opmærksom på, at det kan være svært. Hvis man vil vide mere om det her projekt specifikt som forskningsprojekt, eller hvis man har lyst til at prøve FLIP Classroom, så kan man jo prøve at kontakte min projektleder Thomas Dyreborg eller mig selv. Tak fordi I så med.